det her er den vigtigste begivenhed i min tid, i vores generation. Altså hvis man som journalist på de klassiske medier ønsker at beskæftige sig med 11. september, så bliver man frosset ud. Ja, som jeg siger, i den her diskussion omkring, hvad der foregik den 11. september, der er der ikke plads til den finere franske valg. Det er jo i hvert fald den erfaring, jeg gjorde ved den lejl. Med det lille kendskab, jeg så må sige, jeg har til det, så vil jeg være mere i tvivl om vores engagement i Mellemøsten i det hele taget, om vi skulle blande os i det. Det gør ondt, fordi det betyder, at de mennesker, som skulle tage vare på en, som man har betroet magt, og som man troede arbejdet for ens bedste, de pludselig svigter. Hvis jeg sådan skal pege på noget, hvis jeg skulle give en amerikansk politiker et godt råd, så skulle det være at sige, få nu den der sunde, naturlige skepsis med ind på Capitol Hill.